Ola. Hvor er du? Wow. Men nej, jeg er ikke lige ved at se ud. Haha! Du skal bare trykke. Hvor bliver du så Sorry! Hvem var det? Så var jeg. Ui! Hvor er det sindssygt, mand. Michael Friis! Nu har jeg fundet ud af, hvor man kan få forskel på hvad, hvis der er hvad. Min det er den med de hvide propeller. Ja. Sorry, far. Nå, det er min, der er her. Shit, man. Det var klamt. Jeg skal lige prøve noget her. Nej, jo.